Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen til en lille hurtig opdateringsvideo på min kanal. I har allesammen nok klikket på grund af min lidt clickbait-agtige titel, det kan jeg selvfølgelig for, men det er bare fordi, jeg har virkelig, virkelig brug for, at I allesammen ser den her video og forstår den, som den er. Der er lige nogle få ting i den her video her, jeg meget gerne vil lige hurtigt fortælle jer om. Bare lige så I, hvad kan man sige, forstår det og ved det osv., fordi jeg er bange for, at der sikkert er mange af jer, der vil komme til at spørge om det her. Også selvom den her video allerede er kommet ud, så er der sikkert nogle af jer, der ikke ser den og spørger om det alligevel. Så hvis I ser nogen, der spørger om nogle af de ting, jeg forklarer i den her video på et tidspunkt, så må I meget gerne sende den her video her, så de kan se det selv selvfølgelig. Altså, så de selv kan få forklaringen af mig på, hvorfor dit og dat sker osv. Så lang historie kort. Jeg skal til Paris nu. Faktisk nu. Mens I sidder og ser den her video lige nu om søndagen, så sidder jeg i en bil på vej mod netop Paris, hvor jeg skal være indtil fredag. Yes. Og det betyder selvfølgelig også, at tingene kommer til at være lidt stille på min kanal. Jeg har, som mange af jer nok ved, arbejdet utrolig hårdt på kanalen her på det seneste. Det er der også mange af jer, der altså virkelig, hvad kan man sige, altså det er der mange af jer, der sætter pris på osv. Jeg har i hvert fald læst mange af jeres kommentarer, der skriver fuld fortjent Krause, og du arbejder sindssygt hårdt for tiden, det er mega godt, at det der. Så tusind mange gange tak til alle jer, fordi I skriver så pænt, og så det er virkelig fedt at se, at altså ens arbejde bliver anerkendt, hvis man kan sige det sådan. Men ja, faktisk så er jeg så tæt på 7.000 subscribers. Jeg tror, jeg sådan ligger på 6.992 lige nu, mens jeg optager den her video her. Fuldstændig vanvittigt. Så ja, 7.000 subscribers er vi vel mere eller mindre op på lige nu, mens I ser den her video faktisk. Så tusind mange gange tak til alle jer for det. Det er virkelig, virkelig fedt. Og den støtte, der har været, så det er gået sindssygt hurtigt for min kanal her de seneste par måneder. Det er fuldstændig uvirkeligt næsten, så hurtigt det er gået. Jeg har aldrig oplevet noget lignende før. Men det er jo bare super fedt. Så ja, igen til alle jer, der støtter mig og så videre igennem alt det her. Tusind mange gange tak. Det er virkelig, virkelig fedt. Men desværre, det der med, at jeg skal til Paris, det betyder også, at det kommer til at være lidt stille her på kanalen med uploads de næste få dage. Meget få dage. Jeg havde lovet faktisk, at i går, altså lørdag, så ville I se en lidt anderledes video, jeg havde planlagt. Plus i dag ville I se Ultimate Team-projektet. Problemet er bare, det kan jeg ikke. Jeg har ikke haft tid til at redigere det. Jeg skulle pakke den, jeg skulle skrive, ansøgning, blandt andet til altså, den uddannelse, jeg skal ind på her til januar. Jeg fik sådan en mail om, at jeg lige pludselig ud af ingenting skulle skrive en sådan altså rigtig god velformuleret ansøgning, ligesom om jeg skulle ud og søge job eller sådan noget. Og det kom sådan lidt ordentligt det hele, plus at jeg har haft arbejde at se til, og bare generelt en masse andre ting, plus jeg skulle have redigeret videoer frem til næste uge. Så det blev desværre lidt et problem for mig, så det beklager jeg for. Sådan er det. Jeg håber selvfølgelig, I kan leve med det, fordi videoerne stopper aldrig med at komme her på kanalen, men Det bliver lidt begrænset her for tiden. Det håber jeg selvfølgelig, har det okay med. Hvad kommer til at ske her på kanalen? Der er for det første nogen af jer, der spurgt om, hvor rejsen bliver af. Fordi det var faktisk min allerførste FIFA 17 video. Altså med det rigtige spil. Det var rejsen, episode 1. Og så er nogen af jer, der spurgt, hvor blev den af? Fordi jeg har faktisk ikke lavet en episode 2 nogensinde. Problemet er bare sådan lidt, at rejsen simpelthen er så død lige nu. Fordi både Olmebolle og Madsen Gaming har faktisk allerede klaret serien. Jeg ved for, at Olmebolle har klaret serien. Jeg ved ikke, om Madsen Gaming endnu. Og det er sådan lidt, så kan jeg selvfølgelig godt forstå, at så er det måske knap så spændende at se. Altså mange andre laver det også, så jeg har sådan lidt, så vil jeg hellere faktisk streame det. Så kan man se på et eller andet tidspunkt, så streamer jeg det bare. Så kan I bare komme ind og sige hej og bare, hvad man siger, nyde det lidt mere i stedet for, at jeg skal til at uploade en video med det hver gang og så videre. Så bliver det bare sådan en random stream, jeg laver på et tidspunkt. Jeg skal selvfølgelig nok fortælle jer om det, hvornår det bliver. Men det kommer til at blive på et eller andet tidspunkt, så klarer jeg bare rejsen i et par streams eller sådan noget i den stil. Med hensyn til upload på kanalen her de næste dage, i hvert fald, jeg kan allerede love så meget, at tirsdag, der kommer episode 4 af min Watford karriere mål ud. Og der, lad os bare sige, der kommer en masse spændende transfer, så dem kan I glæde jer til at se. Og hvis jeg kan nå det, jeg kan virkelig ikke love noget, og I må ikke hænge mig op på den. Jeg har næsten ikke engang lyst til at sige det, fordi jeg tror ikke, jeg kan nå det. Men jeg vil gøre alt, jeg kan for at få en Ultimate Team-projektet ud på torsdag. Igen, jeg kan ikke love noget, og hvis det ikke kommer, så skal I ikke blive skuffet. Det er selvfølgelig ked af, men jeg kan ikke love noget. Jeg vil gøre alt, jeg kan, men hvis det ikke er muligt for mig, så er det, hvad det er. Det beklager jeg selvfølgelig. Ellers, når jeg kommer hjem fredag, så vil jeg bruge resten af weekenden på at optage en hel masse videoer, så der kommer en masse videoer i jeres ansigter igen efter ferien selvfølgelig. Så det kan I glæde jer til, og jeg beklager for det her. Jeg kan ikke gøre for, at mine forældre lige vælger, at vi skal ud og rejse. Selvfølgelig, det skal der også være plads til og så videre. Så nu har jeg bare planlagt lige et par få uploads i næste uge i hvert fald, men det bliver ikke noget specielt, så I skal ikke regne med noget specielt i hvert fald. Men igen, det var bare lige hurtigt for at lave sådan en kort infovideo her. Bare lige for at forklare jer hurtigt,
sådan her kommer det til at være, så I skal ikke stille spørgsmålstegn ved et eller andet eller andet, så som sagt, hvis der er nogen, der spørger om Krause, hvor bliver uploads af og så videre, send dem den her video her, hvor jeg selvfølgelig forklarer det i. Det kunne være, altså det ville være en kæmpe tjeneste for mig i hvert fald. Men igen, det var bare lige hurtigt det. Selvfølgelig, jeg beklager. Sådan er det nogle gange, og der er bare nogle andre ting, man har at se til. Som jeg sagde lige før, når jeg kommer hjem igen, så tro mig, så skal jeg nok arbejde så hårdt jeg overhovedet kan på at få så mange videoer ud som muligt. Det lover jeg. Endnu en gang, tusind tak for den kæmpe støtte, I har givet mig. 7.000 subscribers, næsten. Mere eller mindre i hvert fald. Super, super, super fedt. Til både alle jer, der lige er kommet, nye subscribers osv., og til alle jer, der har været subscribet i mega lang tid og stadig ser mine videoer. Til jer alle sammen, tusind mange gange tak. Det betyder virkelig mere, end I tror. Udover det, så er der så ikke rigtig andet at sige, end at tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen har en fantastisk efterårsferie. Nyd det, mens I kan. Og vi ses.